Jeg hedder Trispop på YouTube. I må gerne subscribe til mig. Jeg er fattig på subscribers. Jeg har kun 6. Så hvad skal vi spille? Skal vi tage en Der er ikke Spear Maze i det her. Skal vi så gå ind på Flow PvP? Der er der Spear Maze. Okay. Jeg er inde på Flow. Ja, det er jeg også. Slash duel. Den kan man ikke. Er vi egentlig venner inde på? Ja, det er vi. Jeg ved, der er sygt mange, der er cheater lige nu. Ja. Yeah. Slash duel. Die. Hvilket game mode? Skal vi tage Spear Maze? Spear Maze, okay. Confirm. Du er så død, du er. Men bro, husk ikke på fuldstændig, fordi ellers så... Det er også sygt, hvordan kan du blive så hurtigt? Det er bare et skill, jeg kan. Prøv at jeg skal What? Hvad er det? Sylvester, det er altså sådan her, man gør det. I know. Så hvor lang tid skal jeg give dig at leve i? Prøv jeg prøver. Wow! Det var sygt. Jeg ved, hvor 3, 2, 1, fight! Og vi kan godt gå i gang. Det kaldes Spear Maze. Så kan du begynde at tænke på, hvilken duel skal vi bagefter. Gjorde du det? Nej. Jeg nåede bare lige at ramme mig selv. Ja, bro, jeg hader Windows. Jeg synes, det er lidt irriterende, at det ikke er Winburst 2. Jeg synes, det er irriterende, at det ikke er 3. Jeg synes, ved 3, der kommer man lidt for højt op. Det synes jeg. Shit. Du aner ikke, hvor tæt på du var på at dø der. Nej! Hej! Okay, bro, chill. Skal jeg lade ham leve? Selvfølgelig ikke. Ja, løb med dig, løb! Løb! Det var en god idé. Der var en, der blev bandet. For at cheat. Igen. Nej, det kunne ellers have været sygt. Jeg hader bare, at jeg ikke kan ramme dig. Hvorfor må jeg ikke få lov til at ramme dig? Bare én gang. Okay, du må ramme mig en gang. Okay. Sådan. Holy shit. Var det fint nok? Ja, det var bare sådan lidt mere end en.
Jeg tabte min potion. Altså en ny totem. Prøv bro, chill. Jeg prøver lige at se, om jeg egentlig faktisk kan gøre det. Men okay. Nu har jeg ingen totems tilbage, altså. Det er din skyld, det hele. Jeg var tæt på dig. Jeg har heller ikke nogen totems tilbage. Det er også min skyld. Det var tæt på det der. Hvor mange wind charges har du tilbage? Mange. Jeg har 2 stacks tilbage. Jeg har lige glemt, hvor jeg har placeret min nyt. Til at fjerne dit skjold. Det der, det var sådan. Du fik mig engang. Jeg stunnede dig. Nej, du gjorde. Nej. Jo, jeg gjorde. Nej, bro, du stunslagde mig. Nej. Jeg fik dit skjold. Ja. Hvad mener du med Jeg bruger Windburst til... Det er et af de sygeste spearmace, jeg nogensinde har gjort i mit liv. Men du er også lidt bedre end jeg. Lidt? Okay, hvad skal vi tage nu? Der er Sword Axe, UHC, Mace. Okay. Jeg er så tabt. Hvad? Jeg er så dum. Det ved jeg godt. Jeg er så dumt. Au. Det må man ikke. Man må ikke skyde med pil. Okay, det der det er en af de ting, jeg hader. Jo. Nej. Jeg var så tæt på at blokere et vand. Tak. Nej. Måske burde du til at heale. Okay, det der er det pisse irriterende. Kan du? En leve tilbage. En leve. En meget irriterende lave.